Niklas Carlsen, endnu en tæt kamp mod Rungsted, er jeg tilbøjelig til at sige. Vi har haft nogle tæt opgaver mod dem i år, og desværre for jer, så falder det ud til jeres forhold. Hvordan ser du kampen? Jamen, der er ingen tvivl om, de er et godt hold. Det viser tabellen også. Så vi snakker om, at vi skulle komme her og spille simpelt og hårdt, og det synes jeg, vi får gjort i første periode, hvor jeg egentlig synes, vi spiller en rigtig stærk periode, og så løber vi ind i nogle udvisninger, og det bliver lidt for meget på deres præmisser, og der er de bare alt for gode. Så udvisninger, det er det, der bliver afgørende af det her for din måde? Jeg ved ikke, om det bliver afgørende, men det er klart, at jeg synes, vi har dem godt i første, og så laver vi nogle udvisninger, og vi er en 5-3, jeg tror, at de scorer deres første, der sætter dem i gang, og de holder med selvtillid, og så kører de, og så synes jeg, at vi kommer til at hænge efter lidt i de sidste to perioder. I kom ud med rigtig god fart, og I får faktisk et rigtig, rigtig godt tryk på Rungsted i første periode. I kommer ikke så meget. Det er også det, jeg er kust og tro på ting i det. Ja, men helt sikkert. Vi gjorde nøjagtigt, hvad vi har snakket om. Altså, vi har et ungt hold med fart, og vi har snakket om, at vi skulle ud og spille simpelt. Det skal man, når man møder ligegens, når man er på udebane og få det ned dybt og arbejde hårdt. Og det synes jeg, vi får løst rigtig godt i første periode og få dem holdt væk for store chancer. Og med så vidt jeg husker 5 minutter igen, så får I en mulighed i overtal, hvor I så hiver rart dernede. Og for os scoret, det var tidligt i kampen, men det var sådan, når det lykkedes, så er det altid godt selvfølgelig, men var det meget tidligt, eller? Nej, men altså det, hvis man er nede med 2 med 5 minutter igen, så kan man så godt satse på butikken, og vi får scoret, men efter derfor får vi desværre ikke lagt det tryk, som skulle til for at udligne. Så vi giver os selv mulighed for det, men jeg synes ikke, at vi får lagt det nødvendige tryk til sidst. I har selvfølgelig sammen nogle kampe, men det har været meget, meget tæt. Det er jo et ægte mål hele tiden. Hvordan kommer I op ligesom at forvente dem her? Jamen, det er klart, at det er hårdt at blive ved med at tabe, selvom du siger, at det er tætte kampe. Men samtidig så giver det jo en tryk på, at vi kan se, at vi kan spille med alle hold. Og så er det nogle ting, vi skal have løst, for at vi så også kan vinde kampen, og ikke blive ved med at være på den forkerte side. Eller hvad man kan sige. Blive ved med at tabe. Det er hårdt, og det kræver hårdt arbejde. Og det er et ungt hold, så det kræver hårdt arbejde hver dag, hvis vi skal vinde der. Og lige til sidst, nu siger jeg selv, det er et ungt hold. I har fået en ny ung gutte på holdet, Magnus Sandqvist. Gør det for trin i dag, som jeg ser det, hvad er han for en fyr? Jamen, han kommer ind med en utrolig fart, har aldrig spillet seniorhockey før, gør det rigtig godt. En ung fyr med selvtillid, der bare kører på, det er fedt at se, når man er ved at være lidt ældre, at der kommer sådan unge ind med energi og selvtillid og bare kører på. Så ja, han har en stor fremtid nede. Det håber vi på, og held og lykke til. Tak skal du have.